Dengang hvor J.J. Abrams og Neil Scanlan de oprindeligt designede BB-8 til Star Wars nummer 7, The Force Awakens, så havde de faktisk en robot med kvindelige karaktertræk i tankerne. Men da man begyndte at nærme sig datorerne for de første optagelser, og man var i gang med at finpudse manuskriptet, der var hele crewet omkring The Force Awakens begyndt at omtale BB-8 som ham. Så det blev han altså til. Selvom han, eller hun retter, jo ellers ville have været den officielt første kvindelige robot i Star Wars filmene. Det er dog ikke 100% rigtigt, fordi hvis man ser The Force Awakens, så er der på et tidspunkt en scene, hvor Poe er ved at stige ud af sin X-Wing. Og hvis man kigger rigtig, rigtig godt efter, så kan man få et kort glimt af noget, der ligner en d 2 Men i stedet for blå paneler, så har den lyserøde paneler. Og det er faktisk R2-KT, som kommer kørende der i baggrunden. Historien om 2 KT, den gemmer jeg til en anden gang, fordi den er rigtig sød og rigtig rørende. Men altså, BB-8 ville jo ellers have været den første kvindelige robot i en Star Wars-film. Det fik vi jo så mange år senere. Der kom jo Solo, hvor at vi har den helt igennem fantastiske L337, som er Lando Calrissians kvindelige co-pilot. Who hey, guys? We're taking them to Kessel. Oh, are we? And what if I don't elect to go to castle? Og hun er altså efter min mening en genistreg uden lige. Altså hvis man skal designe en robot med kvindelig karaktertræk og et kæmpe stort ego, så er L337 simpelthen essensen af det. Men det bringer mig så frem til en ting, fordi altså jeg kan se, når jeg har været ude med min artudito til forskellige arrangementer, så er der en hel del tilfælde, hvor vi faktisk har været flere artuditoer sted. Og selvom vores artudito ikke helt ligner hinanden, så er det jo begge to artuditoer vi plejer at gøre det sådan, at hvis vi for eksempel er til et arrangement inde i Royal Arena, hvor der er to indgange, der er en nede i der er en oppe på første sal, jamen så fordeler vi os sådan, at der er en Artugito nede, og der er en Artugito oppe. Vi sørger også for, ofte i hvert fald, hvis vi kan slippe sted med det, at hvis vi kører til store messer og sådan noget, så holder vi os simpelthen i hver sin side af messehallen. På den måde, at folk kommer altid til at møde to Artu samtidig. Og det er noget, som jeg i hvert fald personligt set har med, at jeg synes, det ødelægger lidt uh, illusionen, det ødelægger lidt magien, fordi der er jo sådan set officielt set kun én rigtig 2 d i Star wars filmen Selvfølgelig er der andre astromech droids, der også ligner 2 d men det er jo ikke 2 d Så derfor så prøver vi lidt at undgå det der med, at folk ikke oplever to Artu d samtidig. Men altså, jeg vil så også sige, og nu lyder det måske meget seliguistisk, men jeg har sådan lidt, jo, det er super fedt, at have en artodito, Dito. Altså, jeg har en artodito, Dito, som er en af de ganske få personer i Danmark. Og det er også fedt. Og det er også fedt at være ude og vise den frem. Men det der med at have noget, som nogle andre også har, og jeg ved godt, at det lyder meget selvoptaget, men altså, det der med at have noget, som andre også har, det er sådan lidt, jeg kan godt lide at have noget, der er unikt på den ene eller den anden måde. Og det bringer mig også frem til BB-8, Altså, lige nu og her, der er der ikke nogen færdigbygget bb i Danmark. Der er, hvis du kigger uden for landets grænser, vi skal ikke længere end til Sverige, så er der bb -8. Men jeg tænker, at når jeg på et eller andet tidspunkt når at være færdig med bb så er der jo gået et pænt stykke tid. Og så er der måske også nogle andre, der har bygget bb eller også kommer der i hvert fald nogle bb -8. Og super fedt, synes jeg. Altså ligesom med Arto jeg synes, det er super fedt, at der er også nogle andre, der bygger, og man ligesom kan spare med hinanden og alt det her. Men stadigvæk, der vil uværligt på et eller andet tidspunkt være andre bb -8. Jeg kunne godt tænke mig den her gang at lave noget helt unikt. Så derfor Velkommen til byg en QTI Okay, en ting er sådan rent visuelt, hvordan QGIS skal se ud. Noget andet er, hvordan den så skal bygges. Altså, nu har vi jo ligesom styr på det visuelle. Og det der med at bygge den, det er fuldstændig det samme, ligesom da jeg byggede Artu d Altså, jeg starter med at sætte mig meget nørdet ind i det, både sådan oprindelsesmæssigt, hvor kommer robotten fra, både i filmene, men også hvordan den egentlig blev bygget til filmene. Og det har vi ligesom været igennem i afsnit nummer et nu er jeg sådan altså nået til hele det her med at skulle bygge. Og det, jeg har gjort, det er, at jeg har grebet an, netop fuldstændig ligesom jeg gjorde med Artur Dito. Jeg har meldt mig ind i alle relaterede, nørdede grupper omkring at bygge bb -8. Og den første gruppe er selvfølgelig den, som jeg allerede er medlem af, og det er den her. Det er astromech.net. Og astromech.net, det er jo altså moderskibet for alle os nørder, der bygger robotter fra Star Wars universet vel at mærke. Altså handler kun om Star Wars droids. Det er jo det som Lucasfilm film i sin tid ovenikøbet tog varemærke på. Altså navnet droid hører faktisk under Lucasfilm, film eller i dag er det så Disney der har det. Men altså astromech.net og der er simpelthen noget om BB-8. Jeg vil dog sige, at man kan jo tydeligt se med det her, at BB-8 er en relativ ny robot i Star Wars-universet, i modsætning til R2-D2. Altså Astromech.net, som jo er en del af R2-D2 Builders Club, det har sindssygt mange år på banen. Altså det har over 40 år på banen. Så der er rigtig meget info omkring R2-D2-robotter, men dog ikke så meget om BB-8. Men der er noget. Og så er der til gengæld denne her, som hedder BB-8 Builders Club. Og som du kan se, det ligner jo rigtig meget astromag.net. Det er også bygget på den samme platform. Men jeg vil dog være ærlig at sige, at man bliver måske lidt overrasket, hvis man går ind her. Fordi hvis man regner med bare at kunne finde alt, hvad man har brug for til at gå bygge en bb så bliver man slemt overrasket. Jeg havde faktisk troet, at jeg ville kunne finde alt info om bb derinde, fordi der inden for .net bliver henvist til, jamen hvis du vide noget mere om BB-8 og sådan noget, så er der specifikt det her forum for bba 8 -bildes. Og ja, det, der er ikke så meget info, som man kunne ønske, så sådan vil jeg sige det. Til gengæld, så er der jo så denne her, som er Facebook-siden for BB-8 Builders. Og den er til gengæld mere interessant, fordi der er rigtig meget information at hente derinde. Men igen, der kan man godt se, at BB-8 er altså en relativt ny robot. Det, der er meget af det her, som... Jeg vil sige det, hvis man skal tale helt lavpraktisk, så kan man sige... Hvis man går ind og vil bygge en Astro-Dito og for eksempel 3D-printen, så har man, ham her Michael Batley, han har jo lavet både en version 1, 2 og 3. Det er den, vi er oppe på i dag i hvert fald, nu når jeg sidder og optager det her afsnit. Og der er sindssygt meget information om det. Og han har også sådan, hvad kan man sige, saneret tingene på den måde, at når der er nogen, der har lavet nogle tilføjelser til hans filer, jamen så har han sørget for at lægge dem ind i sit filsæt. Han sørger for at holde versionsstyring, så der er ligesom mapper, hvor de nyeste filer ligger, og der ligger mapper, som er de gamle filer, og han gør ligesom opmærksom på, der er nye filer, eller nu være med at bruge de gamle, mindre du selv har tænkt dig ret i dem. Så der, der, er sådan godt styr på det, og det er der altså ikke omkring BB-8. Jeg vil sige det ovenkøbt på den måde, at jeg vil have en forventning om, at inde på den her BB-8 Builders Club, altså på, på, deres forum, altså det her, der vil jeg gå ud fra, at det var der, hvor de nyeste filer var. Og det vil jeg sige, tværtimod, at regne med, at man kan hive nogle filer fra, som er helt up-to-date. Det skal man på ingen måde at gøre. Altså, det, det tætteste, man kan på, det er faktisk ved at sidde inde i Facebook-gruppen, og så søge diverse tråde igennem, og så må man altså selv sidde og rydde lidt op i, hvor de der filer, de nogle gange er, eller hvilken version de her filer har. Fordi noget af det ligger ude på noget Dropbox, og noget bliver henvist til folks egne sider, og det er så det næste, der er lidt problem med BBA det er, når der er nogen, der ligesom, er begyndt at bygge videre på et eller andet, nu synes de, det er blevet rigtig godt, så holder de op med ligesom, at dele tingene inde i gruppen på den måde, så begynder de bare at henvise til deres egen side, eller deres egen Dropbox, hvor de så har de nyeste versioner af deres egne filer. Så ja, det gør altså, selvom man skulle tro, at folk ikke rigtig holder kortene til kroppen, og det gør de heller ikke som sådan, men alligevel så vil de godt have, at deres filer og dem, de ligesom er opdateret, de ligger på noget, de har 100% kontrol, om, eller kontrol over, i stedet for at lægge det ud på f.eks. den her Droid Builders, eller lægge den ud på Facebook-siden. Så altså, det, det, giver altså nogle udfordringer, vil jeg sige. Men altså, jeg er nået til, at jeg ligesom deler det her op, på den måde, at det er den måde, som sådan en droid i det hele taget er bygget op, altså sådan en BB-8 her. Der er kroppen, der er hovedet, og der er mekanik. Så der er sådan forskellige niveauer der. I modsætning til med Artur 2 der er jo ligesom bare Arduino, 2 Og så kan man begynde at snakke om, okay, hvilken elektronik, hvad man har i, hvilken form for styring og alt sådan noget. Men altså, der er altså med bb selvom man skulle tro, at det er noget betydeligt mere simpelt, så er det faktisk, i hvert fald sådan rent filmæssigt, hvis man skal bygge en, meget mere hvor man sidder. Netop fordi, altså, der mangler noget versionsstyring og alt det her. Man, man kommer til at bruge meget tid på at sidde og lede. Men, Altså, prøv lige at se her. Nu skal du bare se. Det her, det er en af måderne at bygge BBAs krop på. Og altså basalt set er BBAs krop jo bare en stor rund kugle, så der er jo ret mange forskellige muligheder. Men der er sådan tre officielle måder at gøre det på. Og den ene der er netop at lave en rund krop ud af nogle plastikskaller på en eller anden måde, vakuumforme dem, eller finde nogle skaller, så man der nogenlunde passer i størrelsen. Jeg vil gætte på, at hvis man virkelig bruger lang tid på at sidde og kigge ind i de her forskellige grupper, som BB-8 Builders og på astromech.net, så kan man nok kun købe finde nogen, der fremstiller batches, altså hvor de laver puljer, ja, pulger, kan man sige, af, af vakuumformede kroppe. Men det her, det er altså en 3D-printet krop, designet af Carrie Christie. Og han tager udgangspunkt i, at man laver et indre skelet, og udvendigt på det monterer man så nogle paneler, og så ender man så med at have kroppen. Og det smarte ved den måde at gøre det her på, det er, at det er en rimelig universel krop. Altså, der er jo forskellige former for mekanikker, man kan sætte indvendigt i kroppen, hvis man nu tænker sig, at kroppen skulle kunne køre rundt. Og Carrie's system passer altså er rigtig mange forskellige former for mekanikker passer ind i Carries måde at bygge det her system på. Men jeg vil så også sige, at altså Joshua Lee og Matt Denson, som jo designede den oprindelige BB-8, der blev brugt til filmene, og det var også dem, der lavede den her Red Carpet-version, den, der havde blev vist på scenen til Star Wars Celebration i Anaheim i 2015. Der har de jo efterfølgende, og det er altså en del år efter, der har de faktisk vist hvordan de byggede den indre mekanik op inde i BB8. Og de her filer her fra Carrie Christie, de er altså før den tid. Det ændrer ikke på at man kan sagtens bygge en mekanik eller den som er den som at lavede, men altså den her krop er ikke specifikt bygget til det. Den er bygget til alle mulige andre ting også. Den er bygget til blandt andet, at man laver sådan et, et hamster drive, som man kalder det. Det vil sige, at der sidder i bund og grund noget, der minder om en fjernstyret bil ind i kuglen, og så ligesom en hamster løber rundt eller kører rundt inde i kuglen, og så triller kuglen rundt. Det kan man altså også gøre med den her fra Carry Christie. Men det, jeg godt kunne tænke mig, det er at gå denne her vej. Det her, det er Vonjet BB-8 Spear, altså en, endnu en krop, der rent visuelt, når man ser den ud fra, rigtig meget ligner den, som Carrie Christie er gang i. Men den her, den er designet af Brian Vulner. og det er en 3D-printet krop igen, men den har ikke et indre skelet. Altså hele kroppen er selvbærende, om man vil. Og den synes jeg egentlig er rimelig interessant, fordi den tager også udgangspunkt i, at det drev, der sidder inde i, er et drev, som er designet i stil med det, som Matt Denton og Joshua Lee har lavet. Så jeg vil sige, at det her er mere up-to-date i forhold til Carrie Christie's. Så det er altså den her krop, jeg har tænkt mig at bygge. Og nu byder du måske også mærke i, at jeg er ikke inde på BB-8 Builders inde på Facebook. Nu er jeg over på Vonjet BB-8 Spear. Altså, det var det, jeg startede med at sige med, at der er nogen, som ligesom er inde i gruppen, som laver et eller andet, som for eksempel Brian her, og så bliver det rigtig godt, og så ender de simpelthen med at trække det over i deres egen gruppe, hvor at de filer ligger. Så det er der, hvor man altså lige skal ligge og jage lidt rundt. Men altså, bottom line er, til gengæld heldigvis, altså hvis man har tænkt sig at bygge en Vonjet Spear, eller en krop, så kan man finde alle filerne der til inde på Brians Facebook-side her. Men der er så lige en anden detalje, det er, at Folk opdaterer jo på tingene. Så laver de ladeporte eller gør et eller andet, hvor at de tilføjer nogle ting fuldstændig ligesom med, med Artug Dito. er altså bare i sin tid, der var det sådan, at hvis folk lavede en opdatering til nogle af Michael Badleys filer til Artug Dito, jamen så samlede Michael dem selv op, hvis han synes, at de var helt gode og fine og alt muligt. Så samlede han dem op, eventuelt justerede dem lidt til, og så lagde han dem ned i den her fil-collection under hans Patreon. Så man ligesom vidste, at jamen, altså alt du finder derinde, der finder du også de ting, som passer sammen. De er ligesom approved. Og det der er bare i det, det er, at hvis folk selv laver nogle opdateringer til Vonjet BB-8 Spear, så ligger de inde i BB-8 Facebook-gruppen, og ikke inde i Brians gruppe, fordi Brian lægger kun sine egen ting derinde. Så ja, det ja, igen, man skal bruge noget tid på lige at sidde og nørde med det her. Og jeg vil også sige, nu har jeg jo ligesom låst mig ned på, at jeg vil bygge den her, BB-8 Spear, altså OneJet versionen. Og det kan sagtens være, at der er noget af det, jeg bliver nødt til at lave om, fordi altså jeg tror, at jeg har ligesom downloadet de rigtige filer og sådan noget, det er jeg blevet ret sikker på. Men igen, der er også nogle opdateringer til nogle af tingene, som jeg så har hentet over i Facebook-gruppen for BB-8. Og ja, det kan være, at der er et eller andet, der ikke passer sammen. Det ved jeg ikke. Altså, nu er vi jo også kun lige kommet i gang. Så. Og vi er jo dårligt nok kommet i gang. Vi er jo kun i gang med indtil videre og nørde alt det teoretiske. Men der er den her Vonjet BB-8 Spear. Men det var så kroppen. Og øh, så skal vi have et hoved på. Og altså, der er vi lidt tilbage igen. Der er mange forskellige måder at lave det der på. Men jeg vil sige, at det jeg umiddelbart er nået frem til, det er denne her, som er Alex Paul Precision Dome. Og den jeg har nu, det er version 4.06. Og igen, det er altså... Nogle filer jeg har fundet, den her, de her filer, ligger inde på Facebook-gruppen for BB-8. Og øhm, der ligger gamle versioner af de her filer ude på øh, BB-8 Builders Clubs forum. Men altså de nyeste, som sagt, de ligger inde lige nu inde i BB-8 Builders Facebook-siden. Og øhm, altså umiddelbart vil jeg sige, at den dome, den, den ligner mange af de andre 3D-printede domes. Det jeg bare rigtig godt kan lide ved den her, det er, at... Den måde, de ligesom har bygget den op på, er meget modulbaseret, og så er den også umiddelbart, som jeg i hvert fald kan læse mig til, relativt let i designet, og det er jo vigtigt, når den ligesom skal sidde oven på kroppen. Så indtil videre, der er det i hvert fald den, jeg ligesom har valgt. Og altså, så er der noget, der skal kunne holde selve domen fast på kroppen, og der er igen et utal af forskellige måder, fordi det kommer blandt andet an på den her drivmekanik, der sidder inde i, og altså lige nu og her, der har jeg valgt, det, der hedder Halo 4, og jeg er ikke 100% sikker på, om øh, det er den version, jeg ender med, men den passer på Alex Paul's øh, Precision Dome, og ja, igen, det er jo det heldige ved, at den er modulbygget, så altså den her Halo 4, den passer på der. Så altså, det er umiddelbart, det jeg ligesom har fundet frem til, det er, at selve kroppen, det bliver en Vonjet øh, BB-8 Spear, og så dome bliver en Alex og Paul Precision Dome. Og så har jeg så den dims, der skal holde hovedet fast på kroppen. Det bliver så en Halo 4. Indtil videre i hvert fald. Og altså, de her ting, de skal helt sikkert nok komme til at ændre sig undervejs. Men altså, jeg har købt... Må jeg lige... Uh. indtil videre købt den her kasse fuld af filament til at starte med at printe min BB-8. Og jeg tror, jeg starter med at gøre det, at jeg starter med at printe domen, og så bagefter så kaster jeg mig over kroppen. Og jeg har valgt at købe noget PG. Og jeg kan se, at man anbefaler, at man printer kroppen ud af PLA. Og det er altså ud fra, at PLA er jo et relativt stift materiale. Altså ting, man printer ud af PLA, bliver meget hårdere i det. Og det er også derfor, at jeg faktisk ikke kan lide at printe med PLA, fordi at jeg synes simpelthen, at det er for hårdt. Altså, det, det, har en tendens til, at det ligefrem kan gå hen og blive sprødt. Og navnligt er det det der med, at PLA er rigtig svært at slibe, eller ikke meget svært at slibe, men det er sværere at slibe end PETG, fordi jo blødere materialet er, jo lettere er det at slibe. Og PETG, eller PETG, om du vil, altså det er lidt blødere i det. Og altså, igen, de, de anbefaler altså, at man bygger sin BB-8 ud af PLA, fordi at selve kroppen den har brug for noget styrke. Altså den, det går ikke, at den simpelthen bliver for blød i det, fordi ja, det skal jo gerne være helt præcis rundt. Men jeg vil dog sige, at øh, jeg accepterer udfordringen på den måde. Jeg har ikke tænkt mig at bygge kroppen ud af PLA, og det er simpelthen ud fra netop, det er noget ged og slib, og navnet det der med, at det altså er sprødt, og jeg kunne godt være rigtig bange for med sådan en krop der, når der er drev og alt muligt indeni, at den vægt og de vibrationer og alt det, der sker. Altså jeg kan jo, jeg vil sige, jeg kan trække på alle de erfaringer, jeg har fra min Arto d -tur. Det er jo altså mere end to års erfaringer ude i marken, ude med Arto d og sådan noget, ude til forskellige events og sådan noget. Og jeg vil sige, jeg er sindssygt glad for, at jeg printer ham ud af PETG, fordi jeg kan bare se alle de vibrationer og alt det, som han altså bliver udsat for. Og der er jeg altså tilbage til, at jeg tror, i mit tilfælde i hvert fald, at PLA ikke vil være den rigtige løsning. Altså, jeg kunne være rigtig bange for, at sådan en krop der, den faktisk øh, begynder at tage skade for alvor, hvis den er så hård i det, som man altså anbefaler, den skal være. Så jeg gør altså det, at jeg printer den ud af PETG, men jeg er meget opmærksom på alt det her med, at have en høj styrke i og sådan noget. Så panelerne ikke kan give sig så meget, eller nærmest helst ikke skal give sig. Og jeg har indtil videre købt, hvad jeg har købt? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ruller hvidt PTG. Uh, kom op med dig. Og jeg plejer at bestille det her fra Das Filament, og det har jeg altså også gjort den her gang. Det er mit go-to-mærke, hvad angår uh, PETG der findes tonsvis af andre mærker, og det kan sagtens være, at du har en, et andet favoritmærke for, for filament øh, masser. Det er det her, jeg har brugt. Min Artu og hvad jeg ellers har bygget igennem tiden, er bygget med PETG fra deres filament. Og jeg bliver ikke betalt for, øh, altså det er ikke sponsoreret af dem, øh, så jeg bliver ikke betalt for at sidde og ruse dem her. Altså det er bare det PETG, som jeg har bedst erfaring med, og det er det, som mine printprofiler er bygget op omkring. Så det er selvfølgelig også det, jeg vælger at køre videre med. Og altså, jeg tror ikke på, at øh, seks ruller de når særlig langt, øh, tværtimod. Jeg har en rigtig god fornemmelse af, at jeg skal bruge rigtig, rigtig meget øh, filament for at print BB-8. Men, altså, nu handler det om lige nu her, at jeg vil starte med at printe domen, Så der har jeg altså købt det her hjem til. Men øh, ja... Det er vist uh, umiddelbart det, jeg kunne proppe ind i det her afsnit, fordi jeg tænker, at næste gang så skal vi begynde at printe min BB-8 eller QGI.